Hvorfor slog du mig? Fordi du er tyk. Du er det. Du er tyk. Din Minecraft-figur er meget tyk. Du er tykkere. Nej. Åh nej, det er dig. Åh, skal du have tæsk, mig? Jeg ved godt, jeg vil dø, Put. Jeg skal slås om det. Du skal ikke til at dræbe mig nu, vel? Jeg kunne høre det på tastaturet, du begyndte at skrive lidt for hurtigt. Okay. Nej, Put! Okay, tile screen. Nej! Quit game. Nej, hvorfor vil du gøre sådan noget mod mig? Jeg ser join, og ser dig dø! Du joiner, og lige så du joiner, du dør du igen, selvom du var død i forvejen. Hvad så det gør nu? Oh, hej folkens! Oh, hej folkens! Velkommen til, søsk, gå herud og læs det! Ytisrevid. Yes. Ytisrevid. Ja, Ytisrevid. Velkommen til Yri, eller S Ytisrevid. Yes. Så velkommen til Ytisrevid S. Nummer 2. Jeg er jeres guide. Jeg er jeres guide. Vi fik sidste gang klaret puzzle, og ja, det var ikke den mest interessante episode, og vi har også... Det havde vi også lidt gennemskuddet. Det er nok ikke den sjoveste af dem, fordi det er meget tænke. Ja, så vi har prøvet at sørge for at få klippet den episode rigtig godt grundigt ned, så den ikke var nær så kedelig. Så vi håber, at den var rigtig, at den var spændende og ok i nok. Lige på det tidspunkt, vi optager den her video, har jeg ikke redigeret videoen endnu, så jeg ved ikke, hvor meget vi får den klippet ned til, men jeg regner med, at vi har fået klippet meget af den af, for der var meget sådan kedeligt tænke, hvor der ikke sker så meget. Yes. Men lad os få et rigtig spændende i dag, og nu der har jeg faktisk ikke ret mange tilbage, som ikke er spændende. Jeg tror, den tætteste på, du ved, noget, der er ligesom puzzle-agtigt, det er Escape, men det kan jo være, Escape er lidt mere interessant den her gang. Jeg tænker, jeg gerne den der trivia. Okay, det vil jeg også gerne. Skal vi tage den? Ja. Grøn er en flot farve. Trivial Pursuit. Yes. Ostespillet. Yes. Yes. Det kommer til at blive sjovt, det her. Det værste, jeg mener vist, at vores Steve er i CT1. Jeg mener vist, at trivia, det var faktisk nogle ret trælse gåder, der hele tiden var. Jeg tror faktisk, det var igen en af de der, hvor man skal tænke lidt. Det træls var, at vi blev nødt til at gå hele vejen igennem det flere gange og sådan noget. Og så døde man, hvis man gjorde det forkert. Så sådan, man. Ja. Okay, skal vi se her, hvad det er. Welcome to the Trivia Branch. Each question will be presented from the center button of the room. Walk through the door of the answer you believe is correct. If you're wrong, though, there will be consequences. Do you understand? Okay. Questions? I hate you! Yeah! Nej, let's give it. What?! Tilbage til hoppen?! Jeg håber ikke, det er sådan den der standardbehandling, der kommer. Det skulle lige mangle, at vi kommer i fængsel. Altså, jeg håber bare, det er sådan, vi bliver dræbt eller et eller andet. Jeg håber ikke, det er sådan, vi bliver sendt tilbage. Det ser mere rigtigt ud. Lol, hvor nice. Det ligner som om, man kommer igennem dem alle. Ja, faktisk. Okay, så tryk på den. Hvor smart lavet. Minecraft is a sandbox game, which mainly consists of what? Assassinating Templars, det er Assassin's Creed. Stealing cars and taking over the city, er det ikke GTA? Mining and crafting, det er hvad er mining and crafting? Det er Terraria. Gliding around Arkham City ninja style, det er helt klart... Arkham City? Ej, det må være Piraten Dave. Ja. I'd be concerned if you didn't know that one. Ja, jeg var også synes, det var mærkeligt. Det skifter farve. Sejt. What was the first known title for the game we have come to love called Minecraft? Cave game, Minecraft, survival test, untitled project. Var det ikke cave game? Ja, det er cave game. Jeg kan huske det. Det var i maj 2009, så postede Notch det. Cave game. The first game type created for Minecraft is known as creative, where items can be easily obtained without any work. Wheel of Stitch is not available in the creative menu. Hvad kan man ikke få i creative menuen? Jeg ved det. Jeg vil get. Er det en cooked fish? Er det en firework rocket? Er det en nether brick eller nether star? Hvad kan man ikke få i creative menuen? Er det ikke Netherstar?
Den kan man godt få. Så er det Firework Rocket. Ja, ved du hvorfor? Fordi Firework Rocket er en ting, du bliver nødt til at crafte, fordi den skal have nogle, den skal jo have, så se. At det der med forever, for the whatever reason, det har den der med, der er jo en grund til det, fordi at Firework Rocket har så åndssvagt mange måder, at man kan lave den på. Så hvis du bare har lavet en Firework Rocket, bare fik en ud af menuen, jamen, så vil du få en, der ikke har nogen effekt. Mm-hmm. Så det er derfor, man ikke kan lave den der. Another game topic is called survival, where items must be obtained by searching the world and crafting. Which of these items does not generate naturally in the world and instead must be crafted? Hvilke af de her ting her kan man ikke få naturligt? Iron door. Jeg tror faktisk, jeg ved, hvad for en der ikke er naturlig. En iron door, den kan man få i strongholds. De ved de der steder, hvor at man kommer ind til the end. Der er der iron doors. Åh, er det rigtigt, ja. Pistons, dem kan man finde i... eller vent lige, normale pistons. Jeg tror ikke, normale pistons kan man få i overlevelse. Problemet er bare, hvad med snowblock? Jeg tænker, har du nogensinde set en snowblock nogen steder? Plejer det ikke være de der normale sne, det der ligger, det der ligger nede? Jo, det plejer det. Jo. Ja. Og flowerpot, den tror jeg godt, man kan finde. Ja, muligvis. Men jeg tænker bare piston, ikke? Jeg har ikke set en normal piston, men jeg har set sticky pistons. Det tror jeg jo, nej. Jamen, sticky piston, de er jo, dem ser man jo i de der templer der, du ved, der ude i junglen. Nå, ja, ja. Der er der jo sticky piston. Det er rigtigt, så er det snowblock. Men problemet er bare, okay, lad os prøve snowblock. Jo, lov! Nej! Vi fryser ihjel nu. Find the button or die! What? Er der en knap? Vi skal finde knappen eller dø! Hvor er knappen? Knappe, hvor er du henne? Hvor lang tid går det, før vi dør? Det ved jeg ikke. Så ikke også til liv. Hvad for en slags knap er det, munden? Det ved jeg ikke. Der er en knap eller andet sted, ombart. Åh nej, så jeg vil ikke dø. Åh, yes! Du redder os. Vi kan prøve igen. Dejligt. Så er det... Ja. Ja, okay, det var pisten. Jeg tænkte nok, fordi... det var det der med, fordi at det kan jo godt være, at, det, at han mente, at personen mente, at ja, okay, at sticky pistons stadig er pistons. Men hvad med snowblock? Den var åbenbart, eksisterer åbenbart i ice plains. Du ved det der med de der kæmpe store spikes? Ja, det giver mening. Det havde jeg ikke lige tænkt på det sted. Minecraft consists of many biomes or regions of the world that change geographically structure and vegetation. Which of these is not a biome? Hvilke af de her steder her findes ikke? Der er cold beach, deep ocean, hell og mountains. Deep ocean findes, og det gør mountains også. Og hell findes også, det netter. Er det det? Ja. Okay, jamen så må det være cold beach. Fuck. Så må det være hell. Lol, but incorrect. Tryk på F3 eller vis debug-screen, så kan du se, at du er i en cold biome. Vi er i en cold biome lige nu. Vi er i cold beach. Jeg vidste ikke, der fandtes det. Ej, please, sig ikke, vi dør nu. Vi skal have en knap. Er der ikke en knap et sted? Eller er det bare ikke alle, der er det? Oh no, we are dying. Nej! Den lå også komme ud. Puha. Puha. Er det så... Nej, mountains, det har jeg aldrig hørt om før. Er du sikker? What the fuck? Det er fordi, der er en, der hedder Extreme Hills. Det er nok den, jeg forveksler med mountains. Mountain Dew. Og vi har kun haft to fejl indtil videre, det er godt. The 1.7 update introduced a few new flowers to Minecraft. Some are fridged with a 2 block height. Which of these are the tallest? Hvad så? Jeg kan ikke huske, hvad de forskellige ting hedder. What? Okay, det er, hvilke af de her blomster er de højeste? Du kan huske, der jo i 1.7, der kom der jo nye blomster, og nogle af dem er højere end to blokke. Eller er to blokke højere og sådan noget. Ja. Jeg tænker, den der phony, ikke? Det er den der, vi plejer at gå rundt med, den der rosen. Den høje rose. Det er den lille rose. Kan den blive stor? Altså, der findes en stor version af rose, men jeg tror, den hedder noget andet. Nå, den hedder Poppy. Den, ja. Så er det ikke den. Oxidaisy, den daisy, de er ikke høje. Ikke så høje i hvert fald. En blue orchid, er det ikke
sådan en... Det er også sådan de der små blomster. Hvem er den der Allium? Hvad er det for noget? Mm, den siger mig ikke noget. Okay, så det er enten Allium eller Phony. Jeg tror, det er Allium. Nå. Ah, det er den her, Bud. Awww. Hvad står der? Oh my god, hvor er det egentlig ondt! Hvad er det, vi skal? Den siger, at Allium er ikke to blokke højt, men du kan have, hvad der er inde i kisten for alt dit hårdt arbejde. Med andre ord, vi kan få instant damage potions. Værsgo, Bud. Vi skal drikke. Hvorfor? Vi har fået en præmie. Vi må drikke det her for vores hårde arbejde. Åh, oh, hvor er det ondt! Hvor er det egentlig bizarre? Det var virkelig sådan... Det er faktisk mega bizarret. Okay, hvilken en er det, så er det? Phony? Men en orkid, det er jo en orkidé, og de er jo ret høje normalt, kunne jeg forestille mig. Hvordan ved du sådan noget? Nå, oh, pis. Nah, de plejer at være høje i virkeligheden. Jeg kan godt have bare lagt blomsten en til blomst. Jeg er så stadig overbevist om, at en orkidé er høj i virkeligheden, så jeg tænkte, det må de også være i Minecraft. Jeg kan også kunne det der, check it for your prize. Så tak. Det er faktisk mega ondt, det her. Det er en phony. Ja! Yeah. Oh my god. Jeg føler mig dårlig. Så havde jeg ret. Jeg synes bare, at svare forkert på alt. Det tror jeg ikke, jeg har svaret rigtigt på noget endnu. Jeg tror, spørgsmål 1 måske. Nej, du svarede rigtigt på Cave Game. Oh yeah. One way to deal damage to mobs is using gravity. Which of these mobs cannot be hurt by falling? Husk at oversætte spørgsmålet. Okay, hvilken en måde at skade mobs, det er at bruge tyngdekraft. Hvilke af de her mobs skal ikke blive skadet ved at falde? Ved at falde? Ja. Jeg har ideen, at det er silverfish. Iron... Hvorfor er der ulve og iron golem? Er det ikke fra mods? Nej, det er ikke mods, but. Det er normale monstre. Den kan vi også få en øje. Der er ulve jo. Er det det? Det er dem, man kan få som kæledyr. Oh. Iron Golem, det er den der. Iron Golem, den havde vi i vores første Minecraft-verden. Den der, vi byggede inde ved siden af numsen til at passe på zombierne. Det er rigtigt. Den der bare sådan, like, table flips. Nej, Jeg vil sige silverfish, fordi det er altid de der gemmer sig i vægge og sådan noget. Så jeg kunne forestille mig, at de tager nok ikke skade. Eller vent lige. Jeg er ikke sikker. Iron Golem, dem har jeg virkelig ikke en til skade. Witch? Yep. Eller... Jeg synes bare, silverfish, det jeg synes bare, de ligger lidt oplagte med vilje eller en grund. Sølvfisk. Ser man den nogensinde til skade? Problemet er bare, at de falder heller ikke ret langt. Nej, de tager skade, synes jeg. Jeg synes, jeg har ideen, de tager skade, for jeg mener, jeg før hoppede ned, og så kunne jeg høre, det sagde... Eller sådan noget. Okay, fordi jeg er sikker på, at hekse og ulve, de tager skade. Men på anden side, en witch kunne man vel sige, der var en grund til. Men, men på den anden side, Iron Golem er lidt mere anderledes. Nej, Iron Golems, de tager. Det må de gøre, for der findes... Jeg tror jeg før set en trap, som dræbte Iron Golems. Oh. Altså, den spawnede en Iron Golem, og så faldt de ned og døde. Ja. Jeg tror jeg. Skal vi ikke prøve silverfish? Prøv det. Det værste er, jeg er så bange for, at vi lander i... What? Yeah. Ja, det er det, jeg mente. De forlæbte en! Fuck, hvor fedt! Nej, de forlæbte en! Nej. Det er også bare et bevis på, at de tager fall damage. Det kan se. Ja, lol, but! Oh my god, de forlæbte faktisk efter en. Der er en lille by over os. Oh my god, jeg tror, de bliver ved, indtil vi vælger det rigtige svar. Ej, hvor ser det klamt ud egentlig, hvis du kigger op. Ja. Det ser mega klamt. Okay, witch. Er det witch? Oh fuck, nej. Det gjorde du. Nej, hvad sker der, der regner med heksen? Hvad er det fanden? Det er dit værste mareridt. Altså, jeg klager ikke, fordi de dør, men det var sådan, hold kæft, hvor ser det klamt ud. Okay, Iron Golem. Skal jeg spille det rigtigt? Hvem er Wolf? Åh, nej. Nå. Åh, pyha, jeg falder ikke ulve heldigvis.
Ej, hvor var det der klamt at se på? Hvor er du henne på? Åh! Det var mega klamt at se på. Like most mobs, players can die if they drop from a high enough area. What is the highest a player can fall without dying and without armor or potion effects? Man tror, hvor mange blokke kan en person falde uden at dø, uden armor? Nu tænker jeg på en ting. Hvor langt kan man plejer man at kunne hoppe ned uden at tage skade? Er det 3 blokke, eller er det 4 blokke? Nå, det tror jeg, vi har ikke noget til at hjælpe os her. Okay, hvis jeg hopper her, så hopper jeg faktisk, så falder jeg faktisk. Jeg tror det er 3 blokke, når man tager skade. Fordi så gætter jeg lidt på, fordi hvis man, okay, hvis man skal falde 5 blokke for skade, så er det den her, for man har 19 liv, man har 20 liv. Man tror man skal have 19 liv tilbage. Så vi skal finde ud af, hvor langt man kan falde uden at dø. Jeg tænker, når man har 3 blokke, så falder og når man falder, så mister man lidt. Jeg tror 3 blokke det er for meget, fordi så vil du faktisk ikke se så skade den der. Åh ja. Eller nej, 3 blokke kan være rigtigt nok. Hvad med 4? Jeg ved ikke hvorfor jeg har bare 3 i hovedet. Okay, skal vi prøve 3? Du trykker på 2, svisk. Oh my god, nej. Hvorfor trykker du på 2? Nej, det var 3, but. Det der, det er 3. Det er 19. Det var meget liv man skal have, når man dør, og så skal der stå plus 3. Ah! Nu står den. Lad os teste. Så ondt. vi skal bare gå lige ud. Hoppede du? Nej. Vi skal bare gå direkte ud. Det er rigtigt. Det var 3, but. Vi overlevede lige præcis. Nice. Eller hvad? Vi overlevede. Ja, vi kom ikke igennem. What? Er det så ikke men det var da rigtigt, vi overlevede. Det var 23, du skulle trykke på. Nå, både 22 og 23 kan man overleve. Men 23 er det højeste, så det er det samme skade. Ja, 23. Men på det, så var det 4 fald. Jeg sagde, jeg havde 23 i hovedet. In a standard game of Minecraft, which of these enemies will deal the most damage to the player per hit? Hvem vil skade mest? Hvem er der skade mest? Ja, per slag. Jeg tror faktisk, det er Enderman. Jeg tror, det er Blaze. Blaze skader ikke ret meget, men den giver... Eller Wither. Wither. Jeg har ideen, den er der bare, fordi det er en boss. Og så tænker folk, at like, den er så stærk. Men kan du huske, at vi kæmpede mod Wither? Vi havde det faktisk ikke så meget igen, faktisk. Vi havde det faktisk ret nemt. Hvorimod en Enderman, jeg har faktisk prøvet, da jeg spillede Feed the Beast, at jeg havde 3 Enderman ved mig, og de smadrede næsten mig, mens jeg havde, de dræbte mig næsten. Og jeg havde altså nano-armor, med andre ord armor, der gør, at alt mit skade blev lavet om til strømskade. Oh. Og døde næsten af dem. Jamen jeg tænker også med Blaze, tæller det sådan, når de kaster med ild, eller tæller det kun, når de ja, slår det tæller en? Jo, men det er jo per slag, og det med at Blaze, der brænder du jo, mand. Blaze kan også godt slå en, men det er ikke så meget, de skader, så jeg vil også sige Enderman. Zombie Pigman gør meget, men jeg har mere idéen til det der med, at der er så mange... Ja, Zombie Pigman skader faktisk rigtig meget. Men jeg synes, Zombie Pigman er lidt ligesom zombier. Skal vi prøve Enderman? Ja. Hvor nu lækker? Okay, zombie Pigman. What the fuck? Hvorfor er det den? Han er stadig efter os. Oh my god, hvis du en zombie pigman skader 7,5 hjerte på hard. Med andre ord, 2 zombie pigman slag nok til at dræbe dig på hard. Hold da op. Okay, det er hardcore. One way to gain extra abilities through the use of a beacon. Which of these abilities is displayed in the upper tier of the pyramid when wearing the beacon window? Hvilken af dem her kan man få i den øverste? Jamen med øverste. Du ved, i beacon, den der ting der, hvor man kan få boost. Der er der nogle forskellige lag af dem. Hvad for nogen kan man få i den øverste? Jeg mener faktisk, noget af det øverste, man kan få, det er jump boost. Det ved jeg ikke. Nå. Har du bemærket, hvor mange gange vi har svaret forkert? Og man kan prøve at se toppen!
Hvad er sket der? Jeg vil også gerne hoppe. Jeg tror, vi skal gøre det straf, så skal vi hoppe. Er vores straf, at vi bare skal hoppe? Ja, vi skal hoppe højt. Hvad var det? Du ved at hoppe op til stedet. Oh. Det kan man da ikke. Jo, man kan. Du behøver ikke stå på feltet, Put. Oh. Ej, hvor er det så et sted, det her så. Oh my god. Det var mega svært at hoppe hele vejen op. Det var mega sjovt. Lad os se selv. Oh my god, det er sjovt det her. Jeg føler mig underholdt. Jeg tror, at vi har sagt mange gange i den her. Jeg føler mig underholdt. Jeg er underholdt. Oh, jeg kan godt lide det her, det er mega sjovt. Yay! Seriøst, hvorfor er der ikke i rigtig Minecraft sådan nogle områder, hvor man bare kan hoppe højt over det hele? Der er dit Borderlands. Ja, der er Borderlands over det her. Åh oh, nej. Oh! Sådan der. Og sådan der. Ved du hvad, så er det... Hvad er det så? Speed, den ligger i nummer 2 eller sådan noget. Er det Resistance? Det kan godt være. Nej. Åh oh, nej. Åh oh, nej, oh, det er nederste, det nederste. Okay, der står, vi skal, hvis der står her. Put. Der står, incorrect, resistance appears in the third tier. Now please resist urge to monkey with the pure salesman trading post and return to the branch. Med andre ord, vi skal lade være med at eksplodere arm og gå tilbage. Jeg skal ikke lige se, hvad han har byttet. Han vil bytte Block of Diamond om til TNT. Næh. That was a dot. Hvad vil det sige? Det var, at den ikke virkede. You plan Bruce death, and you make him angry. You don't like it when he's angry. Oh my god, han bliver til Hulk! What the fuck? Oh my god, han bliver faktisk Hulk. Åh! Shit, hvad sker? Åh oh, nej, åh, oh, han løber efter mig nu. Jeg er bange. Nej, lad være, stop, nej, hold ikke, hold op. Ej, hvor er det ulækkert, at løber efter en på den måde. Jeg løber bare rød. Han er blevet ramt af ham endnu. Prøv at lade ham ramme dig, den smadrer dig bare helt vildt. Ej, hvorfor er det da uhyggeligt egentlig, det der med, at han bare løber efter en sådan instant. Det var sådan iskold. Okay, så er det speed. Okay. Det var nederen. Mining is flot. Yeah. Mining is a key factor in Minecraft, especially obtaining ores. Of course, of all the ores, emerald is the rarest mineral block in the game. It only naturally generates in what biome? Okay, hvor kan man få emeralder hen? Hvad er det eneste sted man kan få emeralder? Jeg kan svare. Åh, den er nem. Extreme Hills. Ik? Den kunne jeg finde ud af. There are a number of music discs within the game that can be played. What is the title of the broken? Det er 11. Det er ikke 11, det er heller ikke 13. Er det ikke 11? Nå nej. Jeg tror det er Ward. Nej, Ward den har vi. Det er ikke den. Den er pink eller sådan noget. Lilla. Så er det Chirp. Jeg tror det er 11 faktisk. Det kan også være 11. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Piss. Jeg kunne svare. Lava is one of the two liquids in Minecraft, not including the block it lands on. If lava were to fall, how much distance will it continue to flow into our world? Den kan jeg slet ikke. Og hvor meget vil det ligesom sprede sig? Nu lava? Ja, tror jeg. Hvis det falder, hvor meget vil det så sprede? Jeg tror det. Det værste er, når jeg sidder og siger, jeg tror det er, så er det altid det forkerte svar, jeg kommer med. Okay, så jeg tør ikke engang at svare. 2, 3, 4, 5. Jeg tror det er 5. Ja. Det var det vist ikke. Er det så 3? Cool.
Nå, okay. Det vidste jeg ikke. Okay. Another aspect of Minecraft is brewing a potion making, which ingredient is the base for thick potions. Det ved jeg da ikke! Og du plejer at være god til sådan noget. Men thick potion, det er jo sådan en af de der, der er fail. Oh. Er det ikke? Det ved jeg slet ikke noget om. Så når man blander potions, det er slet ikke mig. Du siger, der er en jeg er mere ind for sådan noget overlevelses-tingeling. Er det sukker? Hvad sker der nu? Vi skal bare løbe og hen til knappen. Åh, man skal løbe med potion! Eller synes du står bare derovre og trykker på den. Oh. Hvad er der sker? Kommer så at ske? Vi skal race den. Vi skal drikke potion boot, så vi kan nå at løbe hele vejen derhen. Åh, hvor er det ordentligt! Den er allerede nået frem. Åh! Den er jo mega hurtig. Er det ikke næsten umuligt hurtigt? Du skal næsten drikke den først, og så trykke på knappen. Ellers så spilder du meget tid. Så den er allerede nået frem. Holy shit. Ikke også? Ja. Så husk, drik den først, og så okay, tryk så, på knappen. Okay, så trykker vi lige nu. Og så lader vi den lige reset, og så drik. Okay. Jeg tror, den fjernede effekten. Åh, ja, det gør den faktisk. Det kan vi jo ikke nå! Ej, hvor er det ondt, det her! Det er jo helt umuligt! Man kan ikke nå den! Gotta go fast! What the fuck, jeg har stadig potion på mig. Okay, Butt, du drikker den lige om lidt. Er du klar til at drikke den? Jeg går lige tilbage. Er du klar til at drikke den? Hvornår skal jeg drikke den? Begynd at drikke nu. Nu! Jeg løber ikke engang, gør det. Nej, det gjorde jeg ikke. Både, du kunne nå det! Nej, jeg kunne ikke! Jo, jeg kunne! Nej! Jo! Du er enorm, sagde du! Okay, er du klar? Nej. Sådan, søsk. Det der gør vi aldrig igen. Mere netop ord. Nu har du bare svaret rigtigt. Netop ord, det er jo den, der laver bare starten på en. Close to? Du svarer rigtigt, Josh. Puha. Okay. The crafting recipe for the arrow is one flint above, one stick on one, bla bla bla. Hvor mange arrows får du ved at crafte dem? Jeg ved det. Tror jeg. Hvor mange arrows du hvad? Hvor mange arrows får du, når du crafter? En stik, en fjer og en flint. En stik. Du bruger en stik, en fjer og en flint. Så får man fire. Ja. Det kunne jeg finde ud af. Yay, jeg er ikke så dårlig igen. There are many different light sources in Minecraft. Which one is the brightest? Så hvilken en af dem her giver mest lys? Det er... den kan jeg godt. Nu skal vi se. Hvad er den der for noget? Det er en brewing stand. Dem der, hvor du kan lave potions i. Lyser den overhovedet særlig meget? Hvad er en nitterportal? Det er portalen bare. Selve portalens blokke. Det er slet ikke den lyst. Sunlight. Hvem er den der aktive redstone? Or? Det er redstone, hvor du har, du ved, hvor det lyser. Selve blokken. Den lyser den ikke ret den meget. Den plejer at lyse ret meget, faktisk. Gør den? Tror jeg. Skal vi prøve en eller anden? Hvad fanden prøver vi? Den er svær. Den var måske ikke så nem, som jeg lige troede, den var. Brewing stain vidste slet ikke lavet lys, for det første. Mhm. Portalen. Jeg tror aldrig, jeg har set den der sidste før. Portalen giver da ikke lys, gør den? Jeg tror, den giver en lille smule, men jeg tror ikke, det er så meget. Sollys under en thunderstorm.
Jeg har aldrig set det før. Nå. Au. Åh oh, nej, hvad sker der nu? Han tænker sig at sætte stød til os, eller hvad? Åh oh, nej. Det gør den ikke, vel? Did you hear something? Det må være svaret lynet. Åh oh, nej. Jeg kan ikke lide det her, jeg er en bange. Boot, hvad tænker du? Jeg tror da, den har tænkt sig... Åh oh, nej! Nej! Det gjorde den bare ikke. Det charge creepers! No! Jeg har aldrig set det før. What? Jeg står ved siden af dem. De springer, ikke? Nå, der kom. Jeg sprang og døde. Sådan, der så sprang jeg. Okay, hvad for en vil du så gætte på ud af de her tre her? Jeg vil næsten sige nummer 1. Skal I prøve? Hvorfor ikke? Ah. Level 9. Oh my god! Hvad er det? Det minder mig så meget om sådan noget retrospil der. Faktisk ja. Oh my god, man skal løbe. Okay. Ej, det her kan vi godt, Wood. Okay. Altså. Nej! Det er faktisk næsten synd, man ikke svarer forkert på alle, fordi det er jo rimelig kreativt, hvad man har lavet. Ja, ikke også? Okay, det er faktisk mega. Jeg kan godt forstå, hvorfor det tager lang tid. Altså, den her, den er virkelig vild. Nå, okay. Hvad er det? Lol. Det vidste jeg ikke. Det vidste jeg ikke. Portal skal have lys, nemlig. Mhm. Det vidste jeg heller ikke. Many wooden items can be used as fuel for smelting. Which of these items will burn the quickest when used as furnace fuel? Altså, hvilken en af dem her vil brænde hurtigst? Det ved jeg. Brænder jeg hurtigst. Jeg har ikke det. Pickaxe, af en eller anden grund. Hvad er slap? Slap, det er en halv blok. Pressure plate. Jeg tænker fence. Nå ja, fence har ikke ret meget træ i sig, faktisk. Jeg synes, hver gang jeg tror noget, så er det altid forkert. Der er et eller andet med mig og... Find fencen for at fortsætte. Okay, den er sjov. Nå, jeg har fundet. Okay, det var faktisk ret sjovt, det der. Okay, så er det... pickaxen. Oh my god. Skal vi finde den igen? Fensen holdt faktisk nemlig ret længe. Kom så, sis. Vi kan godt finde den. Jeg elsker findeleje. Kom så. Åh, jeg fandt den. Sådan, sis. Okay, nu er det 50-50. Hvad? Jeg bliver sur, hvis vi gætter forkert igen. Slap på slap. Biha. Jeg var lige ved at blive bange. Hvad med dig? Jeg var lige sådan, like, fuck. Lol. The enchanted golden apple is one of the most powerful items in Minecraft. Which of these statements is false about it? Altså, den der... Enchanted Golden Apple, det er med andre ord, det der æble, der man bruger hele de der... Hulblokke. Ja. Det står der, at det er, hvilken af de her ting er forkert. For fire resistance, får man ikke det? Jeg tror, at man får ud af sådan et bedre guldæble. Kan du spise, selvom din sult bare er fuld? Okay, det kan du. Du kan spise et guldæble, selvom du er mæt. Ja. Kan blive brugt til at tæmme og breede heste? Hvem er dum nok til at give et hæ? Det lyder lidt sært. Can cure zombie villagers. Det mener jeg, man kan. Okay. Den så er... vi har sådan... Nå. Så må jeg svare, hvad nummer 1. Åh nej, hvad sker der nu? What? Nå! Hvad? What? Jeg tror lige, de der kyllinger, de havde hatte på. Hvad så er det dumt ud? Det så mega underligt ud. Så må det være nummer 1. Okay, tag den. Det mener de ikke, det her. Det mener de bare ikke. Det står også bare, godt du tog et med dig, ikke? Sådan et, tak, jeg har ikke noget gyldent æble. Congrats, guess you didn't need it. Okay, så er det can cure zombie villagers. Ja. Hold da op, hvor er vi dårlige til det her, søske. Det er fordi, at dem, der hedder gyldne æbler, kan godt gøre det. Jeg vidste nemlig godt, man kunne gøre det, men det kan man bare ikke med dem med de dyre gyldne æbler. What? Ja, det går ikke så godt. Jeg tænker også, hvor er vi lige landige til det her. Jeg kunne forestille mig, at der er mange af jer derude, der er meget bedre til det her end os. Fuck. Det er helt utroligt.
Minecraft has many paintings that can be freely placed on walls. In default resource pack, which of these is the largest? Altså i den normale resource pack, hvilken af de her malerier er det største? Donkey Kong, den er ret stor. Den kan jeg ikke engang huske. White Fighter vs. Blue Fighter, det er en 3x3 vist. Det er også en 3x3. Donkey Kong tror jeg faktisk er den største. Den er 4 lang og 3 høj. Oh. Og den kan jeg ikke huske den. Den var okay, stor. Så det er ikke helt væk. Det er ikke helt væk fra det, den største. Almost, almost. Åh, vi skal faktisk brænde i lavaen. Åh, det går ondt. Så er det White Fighter versus Blue Fighter. Oh my god. Hades fiske, altså. Trial fucking error. Okay, hvad for en er det? Min tur til at svare. Det er Angel Praying, er det ikke? Hvad? Er det ikke Angel Praying? Det tror jeg også, det er. Nå, jeg tænker på det. Du græder snart. Ej, Swiss, du kan, vi kan ikke mene, at vi lige har svaret forkert på alle. Au. Jeg føler mig så dårlig. A common practice for custom Minecraft maps is to place instructions within a book and quill. What is the maximum of amount of pages available per book? Der er ingen limit. Budde altså. Åh, der falder Brawl's Mask! Åh nej, Budde, det går galt! Hvad er Brawl's? Stop det! Jeg kan ikke lide Brawl i forvejen, så hvorfor skal det også falde ned over en? Åh, det var dejligt. Okay, hvad er den maksimale antal sider i en bog? Er det ikke de der... Er det sider i en bog? Ej, det mener du ikke. Det lyder bare sådan. Det lyder bare som like, I've never read a book before. Det har jeg! I Minecraft spørger, hvor langt kan de maksimalt være? 100 sider? Jeg har aldrig oplevet det før. Jeg synes bare, at 25... Det virker bare som alle sammen nogle fine numre. Ja, ikke også? 100. Fuck. Åh oh, nej, hvad betyder... Man må ikke, du må ikke gå på dem. Vi skal nok igennem dem alle sammen, så... Der stod... Yeah, I wonder if this will take you 100 tries. Hvor er det ondt? Og hvis nogen siger, at I kunne bare Wikipedia det... Fuck you, no! No, ingen Wikipedia... Nej, jeg kom til at gå forkert! Hold da, jeg lagde op, og jeg hoppede over det første, men... Okay, er det noget, man ikke kan hoppe over dem, eller sådan noget? Ja, du kan godt gøre det, hvis du sprinter og er helt vildt heldig, lad os bare sige... Men... Det er ikke det værre, når du er kommet så langt. Nej. Det kunne jeg godt forestille mig. Du skal ikke grine mig. Ah, du er så tilbage, gjorde du. Ja, det vidste... Det vidste ikke så meget at grine. Jeg gider slet ikke høre dit fræk snak. Jeg vil gerne høre min fræk snak. Du ved godt, du er en but, ikke også? Ej, det er dig, der er en but. Du er den største but, jeg kender. Du var i hvert fald but i det der fanart. Åh, nej! Oh my god. Jo, det var jeg, men... Det værste er det der med, at der bare står og giver videre, om det vil tage dig 100 forsøg. Nej, tak. I see what he meant. Det er ligesom at gå ind i sådan en minefelt. Det er det virkelig, det var sådan, hvis du trykker på dem, bum, springer i luften-agtigt. Det kunne være fedt, hvis man faktisk døde. Ja, jeg har gjort det! Tusind tak, Svisk! Okay, 50. Tak. Most players don't even like to read one page. Can I imagine a 50-page book? Just det. Pipstons are huge favorites by lovers of redstone. Which of these items cannot be moved by a piston? Det ved jeg ikke. Jeg har aldrig været ekspert i redstone og piston og alt det der. En iron trapdoor. Daylight sensor. Hvad kan vi ikke flytte? Bud? Nå, okay. Okay, lad os lige se. Crafting table, det mener jeg så bevidst, man kan flytte. En iron trapdoor, det er sådan en ting, der sidder fast på noget. Jeg har ideen, men ikke kan flytte den. Activated rail. Jeg ved ikke, om det er den er powered, gør nogen forskel, men normal rails kan du godt flytte. Og en daylight sensor, den har jeg også ideen, du godt kan flytte med.
Hvad tænker du? Jeg ved ikke, jeg har ideen til Iron Trapdoor. Fordi jeg har ideen, hvis du flytter den, så ødelægger du den. Nå. Jeg synes, vi er så dårlige til at svare rigtigt på noget. Hvad sker der nu? Wow, wow, wow. The fuck? Der røg bare sådan en creeper pyramide ned over os. Okay, så er det powered activator rail. No. Do you touch, do you not touch? I suggest holding the jump button. Oh, nej, hvad sker der? Hvorfor hopper vi? Hopper du også, Fisk? Fisk. What's happening? Jeg tænker også... Er det meningen, det her? What the fuck is happening? Bliver vi ved med at falde, eller sådan noget? Jeg gør det der, do not touch, eller sådan noget. Jeg gjorde det, eller ikke? Hvad sker der, Sisk? Jeg tror bare, den bliver ved med at flytte os op. Ja, det er ret uhyggeligt. Jeg kan ikke vente på, at den dræbte os. Åh, jeg døde ellers. Okay, hvad kan den så ikke flytte? En daylight sensor. Okay. Sisk, vi skal blive bedre til at svare på de her spørgsmål. Vi burde læse mere i den der Minecraft wiki. Fuck. Det går så dårligt for os. The Ender Dragon is the final boss in Minecraft and can destroy almost anything. Which of these will remain intact if the dragon flies through it? Hvad for en af de her ting her kan Ender Dragon ikke ødelægge? Altså, hvad vil stadig være der? Jeg har en. Det eneste er, at den ødelægger blokke. Tror du, den ødelægger lava? Jeg kan ikke forestille mig at ødelægge noget, der er flydende. Let's prove it. Wow, det kan faktisk. Blærerøv. Blærnuse. Jeg har gået ud fra, at vi skal svømme i lava ind. Men kan okay. Så kan den ikke ødelægge en end portal frame? Jeg tænker en ender chest, fordi det er jo sådan noget beskyttelsesgrej ting. Nu vil jeg svare på noget. Okay. Let's prove it! Det var godt svisk. Okay, end portal frame. Jeg gider det mener ikke, du bare ikke. Ej, hvor ser det ulækkert ud, svisk. Det er så fedt. What the fuck kan ødelægge alt det overpowered, men ikke en minecart? Okay. Yay! Nå, fordi de er entities. Det er fordi, de er objekter, og ikke blokke. One form of transportation in Minecraft is the minecart. When rails are placed together to leave an empty spot in the center of an intersection, placing the middle rail will always connect which directions? Hvad vil det sige? Med andre ord, hvis nu, at du har lagt dem sådan her, ikke? Og de sidder sådan her hver for siden. At du så vil... Jeg har ingen idé om, hvad svaret er til den her. Northwest! Wow, det der ses. Det her er så trippy. Nej, nu kommer der tog ned til os. Med en creeper. Sis, hvad gør vi? We're going to die. Okay. Det var lidt shit. Creepy. Northeast. Der rynder ned til os igen. Det er en creeper igen, sis. Ej, hvor ser det her creepy ud. Boom. Hvordan? Men hvad er svaret så? Der er jo stadig et svarmulighed, Søsk. Jamen. Søsk, hvordan har du formået at svare alle tre forkert? Det ved jeg da ikke, jeg gætter over det der. Jeg aner ikke, hvad svaret er. Du har en meget, meget dårlig gættesans. Det er helt utroligt. Det forstår jeg slet ikke. Enderman have an annoying habit of stealing blocks. Which of these blocks can Enderman not carry? Hvilken der blokke kan Enderman ikke tage? En Enderman, som ikke kan tage? Kaktus, fordi det vil skade den. True. Hvordan kan vi altid... Oh my god! Der står, here's a little tribute to the first adversity. Tak. Hvor er det ondt. Den kan ikke samle clay op. Clay? Fordi clay ligger altid nede i vandet. What? Hvordan? Oh my
God! Vi er fucking dårlige til det her! Folkens, I kan gøre det så meget bedre end os. Oh my god, det er locked up! What? Jeg føler mig virkelig sådan, som om jeg får sådan straffet. Jeg føler mig også virkelig straffet. Au. Kan det ikke hjælpe, hvis vi bare dør? Åh, mand. Alle de her varme skal gå op. Jeg kan slet ikke tage... Jeg faldt. Der står, oops, I forgot to input the teleport command. I guess that all the jumping was a waste of time. Jeg tænkte nok, at man skulle falde og dø. Tak. Så kommer det til 100. Okay, TNT. Jeg gider slet ikke længere. Der er det bare ondt. Hej hej. Hej hej, søsk. But hello. I love you. This is like our last scene. Oh no. Bye bye. Kram. Kram. Det er den værste scene nogensinde. Snow. Vi er så dårlige til at svare. Minecraft does some strange things to block heights on the eye axis. Which of these would be the shortest if standing on the top center? What? Oh, nej. Okay, hvilken af dem her er den mindste? Hvis man står, hvor du vil stå, hvor højt din y-akse vil være. Jeg har idéen, når du står på carpet. Nå, det er også noget, alle bemærker. Når du står på carpet, så har jeg det, men... Den der væg der, den vil tælle som noget, man ikke går på, I guess. Jeg kan slet ikke min Minecraft. For snow. All for the same height. No. Det går rigtig godt for os. Jeg kom faktisk ind. Ja. Yeah. Carpet! Og en cobblestone wall. Ah, fuck! Det her er så... Jeg var lige ved at falde der. Det minder, man skal falde. Doing! Ej, hvor er det sejt, det der, man bare kan hoppe sådan. For at snøve en cobblestone. Okay. Det var da ikke helt ud af... der er faktisk ikke så mange spørgsmål tilbage. Det er bare mærkeligt, der. Hvordan ved du det? Fordi at når du har svaret på et spørgsmål, så hop op på den der kiste blok der, og så kan du hoppe og så se, hvor meget der er tilbage. Kan man det? Ikke på den her, men når vi har svaret rigtigt, så kan man. Det har faktisk bemærket meget af. Okay, Minecraft has many achievements to obtain. What is the required to gain the achievement called The Beginning? Hvad skal man have for at kunne få The Beginning? Beginning? Craft your first item. Lad os sige, jeg har lyst til at gå ind og kigge på mine achievements. Hvad vil det sige helt præcis? Der er en achievement, der hedder The Beginning. Vi kan ikke se den herinde. Er det ikke det er locate Wither. The end? Nå. Eller hvad? Jeg tænker locate the end. Ja, jeg tænkte nok. Hvorfor? Fordi, at når man slår the end, så siger den the end spørgsmålstegn. Og når man slår Wither, siger den the beginning. LOL! Det har jeg slet ikke set! Jeg har lagt det der, for Hilton går herover og hopper. Besides Steve, or Alex, der should be a fin neon character, bla bla bla. Skulle hedde Alex? Der var en character, der hed Rana. Var det det? Var det ikke? Nå, Indev, Jeg kan er det virkelig sådan nogen? Der var, jamen, det var under... Det var imens, at... Det var imens, at Minecraft var ved at blive lavet, at den der person, der hed Rana, var der. Det vidste jeg faktisk ikke, at der var sådan noget. Nå, jeg læste forkert! Hvem har ikke været med? Det er derfor. Jeg læste som, hvem har været med i Minecraft. Hvem har ikke været med? Black Steve? Jeg troede kun, det var Steve, der har været med.
Åh, det er så sådan, man skal dræbe dem. Prøv at se, hvor søde de ser ud. Den ser lidt bange ud. Jeg fik den. Hvem er det så? Beast Boy eller Eddie? Jeg synes, Beast Boy har jeg hørt før. Ja. Det... Ah... Fuck. Det her... Hvad? A creation of Minecraft was heavily influenced by which of these games. Altså, hvilke af de her spil havde meget indflydelse på Minecraft? Jeg ved det. Jeg ved det ikke. Ace of Spades er et spil, der minder meget Minecraft, men blev lavet efter Minecraft. Mythruna ved jeg ikke, hvad er. Terraria, det er også efter Minecraft. Infiniminer er det, som det er lavet ud af. Oh. Det er hovedinspirationen bag Minecraft, faktisk. Er det ikke også det spil, der har nærmest de samme ikoner? Det ved jeg ikke. Det mener jeg, hvis det er. Sådan med pickaxe og barn og sådan noget. Åh, fuck! Hvad er det her for noget? Jeg tror, vi har en fordel. Mojang, the company that developed Minecraft, was founded by 3 individuals. Who is not a founder of the Minecraft company? Jeg har lavet en debatvideo omkring det der med Minecraft, og der nævnte jeg, hvem det var, der havde lavet det. Oh. Og der mener det er Karl, Markus og Jakob. Mener jeg. Yep. Oh my god, sus. Og det var faktisk en fordel, det der. Og han er umiddelbart vicepræsident. What is the original name of Mojang? Mojang AB? Mojang Aktiebolag? What? Mojang Specifications? It has always been just Mojang. Jeg ved, hvad navnet er. Jeg ved, hvad de kaldte sig i starten. Er det ikke enten er den første eller den sidste, tænker jeg? Ja, jeg ved, hvad det er. Du må gerne sige, hvad det svarer. Er det ikke den første? Nej. Så er den sidste. Det hedder Mojang og Specifications. Hvorfor? What? Det ved jeg heller ikke. Det er vist noget med... Okay, what the fuck? No. Fik du den? Lol, vi løste den! Jeg troede ikke, det var min sidste. Jesus, vi fik den! Put that shit in! Put that shit in! Hvordan gør jeg det nu? Skal jeg bare putte den ind? Det vil du gerne. Og så hvis du bliver det grøn, hvor sådan lidt farve. Look at this. Oh yes! Yes! Nu har du spillet flot.